Kogte kartofler, det er en opskrift, man tit ikke tænker så meget over, men der er faktisk milevid kæmpe forskel på, hvordan kartoflerne bliver i forhold til, hvordan man tilbereder dem. Og hvis man bruger sådan lidt mere sous vide metode, hvor man tilbereder dem, ikke ved 100 grader, men lidt lavere, så bliver de meget faste, og de bliver tykke lækre, og de får noget smag, og salten kan trænge ind i dem, og de bliver meget bedre. Og jeg gør det sådan her. Start med at komme kartoflerne i gryden og vandet. Jeg når cirka op på 2 liter her. Det vil sige, så skal der 3 spiseskefulde salt i. Hvis du vælger at komme salt i, så skal du sætte temperaturen op på 115 grader, eller måske lidt mere, sådan at de kommer i kog, og så bliver salten ikke fordelt, og så kommer det varme vand aldrig op forbi kartoflerne. Kommer du ikke salt i, eller har du så haft det i kog, så sætter du det på 95 grader i en time. Og ved den temperatur, der lader du det bare stå og simre. Og så er de færdige. Ingen dramatik. Og de er perfekt møre, og de holder sig rigtig længe ved den temperatur. Så det skal du prøve.